Sådan får du den perfekte studiestart. Nu har du valgt, hvilket studie du skal læse og er kommet ind. Tillykke med det. Men det er først nu, det bliver rigtig svært. Vælg dit førstehåndsindtryk med omhu. Det er nu, du kan starte på en frisk. Der er ingen af de andre, der ved, at du før var en kæmpe nobody, der elskede Pokémon Go og synes bjerre. Nu kan du bestemme, om du vil være normcore, hipster, surfercool, business, bohem, yuppie, goth, eller det der Billie Eilish er. Hypebeast fuckboy, der altid kopper foran drip. Gårdkår friluftstypen. Vogue social justice, klimaaktivist, feminist warrior. Tag et valg. Du har kun denne ene chance. Bliv en del af en gruppe. Der er intet, der er vigtigere end at finde de rigtige venner. Du kan med fordel snyde lidt hjemmefra og stalke dine kommende studiekammerater på Insta. På den måde er du klar til at vide, hvem du skal gå benhårdt efter, når det store studiegruppe transfervindue åbner. Og så ved du også, at det er bedst at tilgå Kenneth ved at begynde at snakke om din store beundring af Amalfi-kysten, fordi du selvfølgelig ved, at Kenneth har været der i 3 uger i sommerferien og tyllet aperoller ned på en oppuslig flamingo. Du skal drikke alkohol. Hele tiden. Folk, og også dig, vil gerne drikke øl hver dag. Også selvom det er 8. dag i træk, og du har galopperende halsbrand og leversmerter. Du kunne gå glip af noget helt vildt, som for eksempel, at nogen, du slet ikke kender, kysser, eller kaster op, eller bliver bedste venner, eller finder på et sjovt internt lingo. For eksempel bliver Kenneth nu kaldt for K-salat, når du aner ikke, hvorfor, tør ikke spørge de næste 3 år. Få styr på din fremtid. Godmorgen, solstråle. Du er socialt overstimuleret, og din krop er ødelagt af 12 dages dødstruk og permanente tømmermænd. Men det er vigtigt, at du med det samme får styr på din fremtid, din dovne hund. For hvor skal du hen på udlandssemester? Har du husket at finde en praktikplads? Har du styr på de gode CV, så du kan få et studiejob, som kan gøre dit CV endnu bedre? Er du tilmeldt en A-kasse? Hvor er din 5-årsplan? Men du skal huske at nyde din studietid. Den kommer aldrig igen. For lige om lidt er du voksen og arbejder 9-17 og har ingen venner, kun kollegaer og unger, du skal køre til fodbold, og som i øvrigt hader dig, fordi du er kronisk fraværende og ikke kan give dem det nye skins i Fortnite, fordi din andelsforening er gået konkurs, og du står i bundløs gæld, og din kone er gået fra dig, og du har ingen nye kæreste, fordi du er for generet til at gå på voksencenter. Så husk nu for helvede at nyde din studietid!